God hej. Ja, jeg er gået amok på biblioteket på grund af studiet, og nu skal jeg vise jer en kæmpe bunke af alt muligt blandet litteratur, som jeg skal læse noget af i løbet af studiet. Og jeg prøver at gøre det lidt hurtigt, for der er rigtig mange. Jeg skal læse Homers Odysseen, og jeg skal læse Homers Iliade. Jeg har allerede læst Iliaden. Og hvad fanden den trojanske hest er jo slet ikke med her i. Altså helt ærligt. Okay, nu spoilede jeg lige helt vildt. Det er ked af. Men det er den ikke. Jeg ved ikke, om der er andre end mig, der har set Troja, jeg godt kunne lide filmen, fordi at der er sådan nogle gode, lækre mænd med i. Men hvad fanden? Altså helt ærligt. Så sætter man sig for at læse Iliaden og tror, at man skal læse om en hest. Det skulle man bare slet ikke. Nej. Men så har jeg hørt, at der skulle være noget om hesten i Odysseen, så der håber jeg, at de snakker om den, fordi ellers bliver jeg virkelig ked af det. Så skal jeg læse denne her, som er Laurence Sterns Tristram Shandy's Levned og Meninger. Den skal jeg ikke læse. Jeg skal læse, jeg tror det er 2 kapitler i den, eller sådan noget i den stil. Og det er en af de sådan, betragtes som en af de første rigtige romaner i litteraturhistorien. Jeg tror nok, det er Don Quixote, der er sådan, man siger, at den første. Men det er en af de første i hvert fald, og det er jo skidespændende. Den er garanteret. Ej, måske den skidespændende, det kan også være. Det kan også være, den er mega kedelig, fordi den er så gammel. Men den er i hvert fald lang. Og jeg aner ikke, om jeg når at få den læst. Altså, den har været 550 sider eller sådan noget. Men det kan jo være, jeg skal læse lidt af den, ikke? Og så kan jeg lige så godt prøve, så jeg kan komme det hele igennem. Siger jeg og viser nu denne. Jeg skal læse, jeg tror også, det er 2-3 kapitler af Ulysses af James Joyce, som virkelig er en must-read bog, men også en bog, som jeg tror, der er rigtig mange, der ikke er kommet igennem. Min underviser siger, at det er den bedste til stadighed, den bedste bog, han nogensinde har læst, hans favorite all-time bog. Så jeg er lidt spændt på, om den kan leve op til hans hype. Så skal jeg læse ud af Poetikkens 3-24 kapitler, skal jeg læse 18. Den er jo ikke så stor. Og når, altså i mit hoved, ikke også, når jeg bliver bedt om at læse 18 kapitler, og lade være med at læse de sidste 5, det er jo dumt. Jeg kan lige så godt læse de sidste 5. Så det har jeg 100% tænkt mig at gøre. Plus at den her bog, ikke også, den bliver der snakket så meget om. Det er åbenbart, du ved, den hellige gral inden for litteraturhistorie, så jeg er nødt til at få den læst. Så skal vi læse, vi faktisk skulle læse hele Antigone. Og den har jeg også læst. Og der blev jeg virkelig hooked på de græske tragedier. Jeg synes, det er skidespændende. Så nu har jeg også været nede og låne Kong Ødipus og Elektra og Medea og nogle af alle de andre. Fordi det er virkelig underholdende. Altså jeg kan virkelig godt anbefale at læse den. Altså den er under 100 sider, ikke også? Og altså spændende og sjov og okay, ikke sådan mega sjov, men lidt sjov og sådan behandler bare nogle ting, som stadigvæk er skide relevant for os i dag. Så den kan anbefales, det kan den altså. Så skal jeg læse Alfred Döblin, og den skal jeg faktisk, Berlin Alexanderplatz, den skal jeg faktisk læse noget af, fordi jeg skal lave et oplæg om den sammen med min læsegruppe. Vi har fået et uddrag, som vi skal læse. Men det er også en bog, som står i for eksempel 1001 bøger, du skal læse før du dør, og som jeg har haft på jeg har sådan en lille liste over bøger, jeg gerne vil købe. Den har stået der på i lang tid, så nu kan jeg lige så godt prøve at se, om jeg ikke kan få den læst. Den er faktisk rigtig spændt på. Det skulle være noget sådan lidt fucked up, modernistisk, avantgarde, et eller andet halløj. Som måske det er lort, måske det er godt. Who knows? Ej, der er ikke noget, der er lort. Det sagde jeg ikke lige. Det er der ikke noget litteratur, der er. Puha. Så skal jeg læse, I kan godt se, det er en blandet landhandel, ikke? Jeg går fra sådan avantgarde modernisme til Augustins bekendelser. Og den skal jeg læse en del af, så vidt jeg husker. Jeg tror, det er sådan en 4, 5, 6 måske kapitler. Så den har jeg også bare tænkt mig at læse. Og den skal jeg snart have læst, fordi der er en anden, der har reserveret den på biblioteket. Så jeg er nødt til at få den læst, før jeg skal aflevere den. Så skal jeg læse The Canterbury Tales af Geoffrey Chaucer. Something. Og se hvad folk gør. Kan I godt se det? Folk de skriver i bibliotekbøger. Det må man altså ikke. Det må man ikke. Jeg ved ikke. Det er ikke fordi jeg er sådan en hellig en, der synes man slet ikke må skrive i bøger, fordi det gør jeg også selv. Men sgu da ikke i biblioteksbøger, det er da mærkeligt.
Nå, men i hvert fald, vi skal læse, jeg tror det er en 4 eller 5 af de her tales, der er i den her bog. Så den har jeg også tænkt mig at læse det hele. Synes det er underligt. Jeg vil have en underlig fornemmelse af sådan, ja, jeg har næsten læst den. Det er da spild. Altså, jeg kan lige så godt læse den. Så skal vi læse en, som jeg glæder mig meget til. Hvor vi også kun skal læse et uddrag. Det er Virginia Woolf, Sit eget værelse, eller Room of One's Own. Og den burde jeg selvfølgelig læse på engelsk, men den kunne ikke finde på biblioteket på engelsk. Så nu bliver det altså på dansk. Et ikke sådan særlig lang bog, og skrevet med ret store typer og ikke så store sider, men som vi også kun skal læse et uddrag af, som jeg i virkeligheden glæder mig vildt meget til at læse. Jeg har hørt rigtig meget godt om den. Så måske bliver det en reader-fund læsning, kunne jeg godt forestille mig. Så skal vi læse første halvdel ud af 3 af Dantes guddommelige komedie. Vi skal læse det, der hedder den del af den, der hedder Helvede, som er den første del. Og det er også en rigtig tyk bog. Men jeg har igen bare sådan, ikke også, specielt når det er en tyk bog, så skal jeg læse sådan derhen-agtigt. Og så skal jeg bare lægge den væk, og så sige, nå, men det kan godt være, det er mig, der er mærkelig, ikke også? Men jeg håber på, at jeg kan nå at læse det hele. Så skal vi læse et uddrag af Platons Staten. Det er måske en af de bøger, som jeg måske ikke når at komme igennem, kunne jeg forestille mig. Fordi jeg ville gerne læse den, men altså så jeg bilder mig ind, at så spændende er det nok heller ikke. Nu må vi se. Og til sidst så skal vi læse Vergils Eneide, som er, altså som jeg har forstået det, har ikke noget at gøre som sådan med Iliaden og Odysseen, men ligesom er samme type bog, ikke? Altså den er skrevet i sange, og det er ligesom Iliaden er en Iliade, så er det en Eneide, som handler om Eneiden. Okay, nu åbner den lige, der kan se, der står noget om troer. Så det er nok lidt i stil med det alligevel. Hænger sammen på en eller anden måde, ikke? Men den glæder mig til, fordi altså jeg har læst Iliaden, og jeg var meget skuffet over, at hesten ikke var med. Og den var lidt lang nogle gange, fordi at han pensler det meget ud, at der er krig. Nu har vi forstået det, der er krig. Men på den anden side var den også altså fin og hyggelig, og det er en god historie. Og jeg tror, det er det, jeg vil forsøge at tage med mig fra den her. Som jeg i øvrigt også kun skal læse en sang af, eller sådan noget. Så det var lige et lynhurtigt overblik over nogle af de mange forskellige ting, som jeg skal læse bare i løbet af første semester. Og så må vi se, hvorvidt mit meget ambitiøse projekt om at få læst det hele, det kommer til at holde stik. Det er jo heller ikke sådan, at det skal være læst inden december. Hvis ikke jeg får det læst der, så er det bare mega dumt. Men det kunne da være nice. Altså, det kunne da være meget fint, og jeg har en efterårsferie, muligvis en lang juleferie og sådan noget. Så jeg prøver. Jeg har ikke flere bevingede ord at sige jer, så nu må I bare have en rigtig dejlig dag, og så ses vi igen en anden gang. Hej hej.